Okay, bro. Jeg er lige gået live her. Men det er den eneste der. Nå, ja, godt. Seriøst, jeg har fået en strawberry elephant. Jeg snakkede med ejeren, og han sagde, at han ville give mig en strawberry elephant. Han sagde, at han ville give mig nogle dans. Altså, han sagde, jamen, jeg skulle bare give sådan nogle danske mennesker, dem som der kommer fra Danmark, en strawberry elephant, og han prøvede bare at søge på et eller andet, og så han mig. En strawberry elephant. Altså, jeg lige rykket alting over på en anden account. Bro. Og jeg spiller sammen med nogle af mine andre venner. Så ja. Nej. Seriøst. Og de har ikke engang baser og alt muligt sygt. Det er helt vildt. Jeg er rainbow baser. Nej, jeg var en strawberry elephant. Nej, hvor er det sygt. Jeg tror også, det bliver en meget hurtig livestream, det her. Seriøst. Ham der, han er for strawberry elephants, men han har lovet, at han skulle give dem tilbage. Jeg er ikke så sikker på. Men det burde vi alle sammen snakke med ejeren. Og det var nogen, der fik lov til at sådan nogle YouTubere. Men man må kun få én, og det skal være en dårlig strawberry elephant. Eller dårlig. Man kan ikke kalde en strawberry elephant for dårlig. Men så fik vi én strawberry elephant. Ikke sådan, jeg siger, det er lidt, men stadig. What? Men ham der, han vil bare gerne prøve at tage nogle videoer og sådan noget. Og sige, at han har fået en rainbow strawberry elephant og sådan noget. Og det vil han bare lave nogle videoer af. Men seriøst, chat, mand. Chat. Nu er han rykket derover. Nej, hvor er det vildt. Chat, mand. Ej, er det ikke fuldstændig ude af den? Strawberry elephant. Altså, jeg klemmer lige nogle penge for den, og jeg kan allerede rebirth. Altså, prøv at se. Hvor mange penge jeg får for den. Er det ikke fuldstændig sygt? Nej. Og vi må gerne stille for hinanden på serveren, så jeg er ikke så tryg med det her. Men seriøst. Strawberry elephant. What? Nej, hvor er det sygt. Ja, da han faktisk rent skide mig den. Jeg forestiller ikke også. Han sådan stod. Han stod sådan her, og så sagde han. Nej. Så han. Hvor vil gerne have den her? Og så sagde jeg, ja. Eller måske med sådan en dyb stemme, hvor vil gerne have den her? Men. Altså. Men han spawnede bare sådan en kulis, og bare spawnede en rainbow. Jeg tror, der er nogen, der får den i rainbow. Men ikke også på nogen med den her server. Altså. Det er fuldkommen vanvittigt. Så alle faktisk YouTuberne, de er bare at gået ind på serveren. Og så også vores venner, vi er også gået herind. De er også gået herind. Nej, hvor er det sygt. Seriøst, altså. Er der noget, I vil måske prøve at indekse den, eller vil indeksen, vi snakker om, eller vil I prøve at bytte eller et eller andet? Hvis det skal være bytte, skal de i hvert fald give noget med over en bil, tror jeg. Altså, det er jo ikke engang løgn. Så, ja. Hvad vil I bytte den for? Så ja, det var altså den her lille kort livestream. Ja. Det var for den her livestream, tænker jeg. Hej.